Når du kigger på, hvad du kan få ud af at være en del af DTU's bestyrelsesuddannelse, så kan man sige, at fra dag et, så bliver du placeret i en bestyrelse, hvor du skal være arbejdende bestyrelse. Og man kan sige, at hvis du gør det rigtig godt, så har du faktisk allerede din første post.